Samme gælder jo også den kollektive trafik. Vi skal lige have borgmesteren på banen. Hvad er vigtigt for dig, at betale folkeskolen? Jamen, folkeskolen er det fundament, som vores børn skal have i forhold til, at de skal videre i et uddannelsessystem. Det er et krav for fremtiden, at hvis vi skal udvikle os i det danske samfund, så skal vi sikre os og vores børn en god faglig indhold i vores folkeskoler. Og det skal vi sørge for, kan lade sig gøre. Det er helt grundlaget for uddannelsessystemet. Og så et mål i sig selv er selvfølgelig ikke at lukke folkeskoler, men hvis en folkeskole ikke kan levere det faglige indhold, så er man da nødt til at tage op til overvejelse, hvordan skal man så have tingene til at være. Så derfor synes jeg, at det er fint nok, hvis man bare sætter sig ned som politiker og så siger, nu træffer vi ikke nogen beslutning før, at nu har vi hørt alle, og nu vil vi ikke være uvenner med nogen som helst, og kan de ikke komme med nogle gode tilbud til os, og så imødekommer vi bare det, og så lader vi tingene bare være sådan, som de ellers altid har været. Det er jo ikke den måde, man skal drive politik på, man skal have nogle målsætninger, og det er det her drejer sig om. Elund, han er jo et omvandrende orakel, en enmandsherre, og han har i hvert fald ikke defineret skolekvaliteter i Fynske Kommune. Han kigger på et landkort, og så tager han nogle generelle betragtninger, og så siger han, så får det de og de konsekvenser. Jeg har kendt Elund jeg tror det er 15 år eller sådan noget lignende, hvor jeg arbejder med forskellige former for skoler, og hver gang så har han et svar på alle problemstillinger. Så det er også politikere, der går ind og laver de her kvalitetsvurderinger. Det gør vi sammen med vores lærere, det gør vi sammen med forældrene, så de er med på banen. Men det er vigtigt, at vi har kvalitet i år. Kommer du til at stemme for en skolelukning i den kommende valgperiode? Nej, det tror jeg ikke på i den kommende valgperiode. Men jeg tror på, at der måske vil ske noget i næste valgperiode. Hvis det er, at vi ikke får ændret den her sammensætning af kommunen, og får nogle flere børnefamilier hertil. Fordi vores børnetal, det er meget, meget drastisk faldende pt. Så det, der kommer til at ske i denne her valgperiode, det er helt seriøst. Og det har vi alle sammen kigget, dem der er der nu, af de 5 partier, hinanden i øjnene og sagt, jamen der skal kigges på dagtilbudspasningen endnu en gang. Vi er simpelthen nødt til at have, og det ved Jakob også, han er godt i gang, tror jeg på. Men Jakob, jeg glæder mig rigtig meget til alt det, du sådan har stået og sagt her, for det er jo noget nyt, også for os partier, det vi skal til at præsenteres for. Og jeg har glædet mig meget i forbindelse med den her nye reform, der kommer, fordi det betyder mere bevægelse, det betyder mere idræt, det betyder mindre SFO, og så betyder det mere lektiehjælp. Og er der noget, jeg som mor, som tidligere skolebestyrelsesmedlem, har hørt og savnet, så var det netop, at børnene kunne få den her lektiehjælp. Jeg har selv måttet betale for at få lektiehjælp til et af mine børn, og når man ikke er sådan højt lønnet, så var det da noget, der trak lidt på pengepunkten, det må jeg da ærligt indrømme, men jeg gjorde det gerne. Men jeg glæder mig meget til de mennesker, som nu får mulighed for, hvor børnene kan få den lektiehjælp, der er behov for, så de kan følge endnu bedre med i hverdagen og i skolen, og at lærerne måske også kan få lidt mere ro på bagsmækken. Men det kræver en længere skoledag, det ved jeg udmærket godt, og indtil videre der har jeg ikke hørt nogen forældre klage over det. Jeg tror, vi får noget godt ud af det her, og jeg kan mærke, at de arbejdsgrupper, der er blevet sat ned, de er godt i gang, så der kommer noget spændende. Vi skal lige have Fynske på banen. Ja, tak. Jeg hører jo meget i lokalområderne om, at måske ikke så meget på grund af skolen, som Hans Jørgensen giver udtryk for, men at man slagter lokalområderne rundt omkring, stille og roligt, og folk flytter ind til byerne. Derfor er der mindre elevantal at tage fat på. Der er altså nogle ting, der nødvendigvis må vende den anden vej, for at få de elever frem, som man egentlig gerne vil have omkring lokalområderne. Hvis man ikke tager fat omkring det, så dør samtlige af de små lokalområder stille og roligt. Hans Jørgensen? Vi må bare erkende, at antallet af børn, der fødes i dag, er væsentligt mindre, end det var bare for 5 år siden. De seneste meldinger går på, at når vi kommer cirka 20 år frem, så er antallet af unge under 15 år væsentligt mindre end antallet af de mennesker i verden, der er over 70 år. Og det betyder virkelig en omvæltning i hele vores samfundsstruktur. Ikke kun i Danmark, men også globalt. Så det er ikke fordi folk flytter til byerne, for i byerne er der også lavere elevtal end
end der har været tidligere. Så det er i virkeligheden et samfundsproblem for os alle sammen på den lange bane. Det, der er vigtigt, og det er sådan set også det, du er inde omkring, det er, at vi skal være bedre til at tage drøftelsen om, hvordan vores lokalsamfunds livsbetingelser og livsvilkår skal være i fremtiden. Og det er så også det, vi har diskuteret rigtig meget i det sidste års tid i kommunalbestyrelsen. Hvordan får vi den der medborgerindflydelse med ind, og hvordan får vi vurderet de ting, der er. Og det er noget af det, vi skal se på i forhold til, at vi samtidig ændrer på kommunalbestyrelsens sammensætning, hvor vi også skal gå ind og lave om på nogle arbejdsbetingelser. Og noget af det, som jeg har fået tæv for indtil nu, det er faktisk, at jeg vil omorganisere hele den politiske bane, fordi jeg gerne vil have meget mere medborgerdialog med ind, inden vi tager de politiske beslutninger. Det har Tim Visti skrevet som overskrift, bøllebank til borgmesteren. Jakob, kom på mærke, vi har et spørgsmål til selv. Det lyder jo meget smukt, det Imo siger. Altså, vi er jo nødt til at forholde os til den virkelighed, vi lever i. Vi har født markant færre børn i vores kommune, ligesom i alle andre landkommuner, og der bliver født færre børn også i byerne. Altså, der er simpelthen et stort fald i antallet af fødsler. Det skal vi selvfølgelig forholde os til, og der er noget, der tyder på, eller det er klart, at der bliver født færrest børn i landområdet. Altså de unge, de bevæger sig ikke mod byerne, og de bevæger sig ikke mod de større byer. Vi har skoler af meget, meget forskellige størrelse, og det er klart, at det koster mere per skolebarn i en lille skole, end det gør i en stor skole. Men vi skal også drive skole for de børn, der bor i skovene mellem Korinth og Vesteråby for eksempel. Og det er klart, at et barn, der går i skole i det område, koster mere end en, der bor lige op ned af broskolen i Årsted. Og sådan er det. Og det er jo derfor, vi laver politik, og det vil jeg kalde skolepolitik. Vi siger, at vi vil gerne have skoler fordelt over hele kommunen, og velvidende, at det koster altså noget mere nogle steder, end det gør andre. Men altså, vi er også nødt til at forholde os til den virkelighed, det er, at der er et faldende børnetal, og det er hovedsageligt faldende i landområdet. Vi har et spørgsmål hernede, eller en kommentar. Jeg savner ordet elevråd, når vi snakker om det her. Vi hører om forældre, vi hører om lærere, vi hører om skoleledelse, vi hører om politikere. Hvor er eleverne, når vi snakker om den nye folkeskole? Jeg savner det ikke at forstå, at de ikke vil være med til at bestemme, hvad der skal være i den nye folkeskole. Er de med, og det var dem, der nævnte det, eller er det nogen, som I har valgt at udlade? Det vil jeg gerne spørge Jakob Holm om. Ja, vi har forældrebestyrelserne repræsenteret i det arbejdsudvalg, som i morgen fremlægger, så det er ikke elevrådet. Men lad os så lige høre, hvorfor er elevrådet ikke repræsenteret af elevrådene? Ja, det er et godt spørgsmål, som det er i politikken. Fik du også et godt svar, så? Christian Thyssen, du markerede før. Ja, jeg har lige et par bemærkninger. Nu Hans nævnte tidligere her omkring lokalsamfundet og store ændringer osv. Der er jo lidt historik her også i forbindelse med den sidste strukturændring, der var på skoleområdet, hvor man forsøgte at få lavet de her lokalsamfundsvurderinger ved ændring af den skolestruktur. Og den fejl vil jeg gerne se, at vi ikke gentager, hvis vi kommer i den situation igen. Og så synes jeg, det er interessant, hvordan en diskussion om folkeskolen nu er kommet til at blive en diskussion om lokalområdet. For hvem er det, vi driver skole for? Det er for vores børn. Og ved I hvad? Vores børn har brug for en rigtig, rigtig god skole. Fordi i øjeblikket, der ligger vi altså som for vores Fynske kommune uddannelsesmæssigt under gennemsnit, både for land og region. Og hvis vi gerne vil udvikle os, og hvis vi gerne vil tiltrække virksomheder med vidensarbejdspladser osv., så er vi nødt til at have borgere, der har kompetencer her i Fynske kommune også. Og så er vi altså nødt til at uddanne vores børn bedre. Vi er nødt til at have tilbud til børn. Vi er nødt til at sørge for, at de børn, der forlader vores grundskole, ikke bare folkeskolen, men også vores friskoler, at de har nysgerrigheden, og de har appetitten på, og også tage sig en ungdomsuddannelse. Og så er vi også nødt til at have nogle tilbud til dem på ungdomsuddannelsessiden.
Og så er vi på vej forbi folkeskolen. Ja, men når vi kan tale lokalsamfund, så kan vi vel også tale ungdomsuddannelse. Og nu skal vi lige tale med Søren Snedker, for han har et spørgsmål. Ja, Jacob Holm siger, at vi skal holde os til fakta, og det er jeg meget enig i. Sådan. Der er 22 kommuner i Region Syddanmark, og for Midtfyn Kommune bruger ca. 65.000 kroner per elev om året. Sammenligner man med Kolding Kommune, så ligger de på godt 50.000. Det vil sige, at de er 15.000 dyrere per elev. Så burde vi måske også have for 15.000 kroner mere kvalitet i undervisningen. Og det er i hvert fald en udfordring. Jeg kan gøre opmærksom på, at vi har de 5. dårligste elever i Region Syddanmark. Og vi har den 8. dyreste måde at drive skole på. Og det har ikke noget at gøre med, at vi skal nedlægge skoler, for det sidste strukturændring omkring skolerne. Der var et af argumenterne, at man kunne lave stordrift. Jeg vil gerne spørge Jacob Holm, hvor meget stordriftsfordel han har fået ud af de 4 år, han har siddet med, hvad skal vi kalde det, magten. Det var et konkret spørgsmål. Ja, det må jeg sige. Der er mange spørgsmål. Jeg prøver at se, om jeg kan huske dem alle sammen, så skal du til igen. Vi er dem, der er 8. dårligst, siger du, i Region Syd. Og den undersøgelse kender jeg godt, og jeg bad om at få den, og jeg tænkte, der er et eller andet, der er galt i den her. Det var der også. De har regnet karaktergennemsnit ud på samtlige af de skoler, der har 9. klasse. Og de havde regnet de 2 friskoler, vi har i vores kommune, Rusling Friskole og Forborg Friskole, Ingenhavsskole, dem havde de regnet med. De har alle sammen fået 0,0. De har prøvet at karakterfri. Så den passer altså ikke helt, og jeg har talt med Karl Holst om det, men der er ikke kommet en korrektion på det. Så vil jeg godt sige, det med, og det er altså noget, den der type statistik, den synes jeg er rigtig, rigtig træls. Så vil jeg sige, vi laver stordriftsfordele. Vi er en anden kommune end Kolding, altså geografisk er vi jo meget anderledes. Og jeg sagde, at vi vil gerne drive skolepolitik, og det har vi gjort på den måde, vi har valgt at gøre ved den